folkens. Nu skal jeg lave en challenge med fra Yum Yum. I kender det. Og jeg har min papbror med i dag. Hej. Og I kender alle sammen Yum Yum. Og så er der køderi med. Så. Det kan. Fuck, det var stærkt, men jeg kan love dig det. Og så prøv at se min. Og min. Ham der. Han er fucking noob. Nå, så kommer vi videre med den her challenge. Fordi jeg siger bare noob og rib og alt det der, mand. Glem det. Så nu skal jeg spise det her, og jeg kommer til at græde. Knæk og bræk. Skriv nogle kommentarer, hvis det er rigtig godt. Kom lige op. Så meget. Næsten det skal jeg spise i dag. Så vil jeg se, hvad jeg med Yum Yum. Og skød, vi kommer jo aldrig i gang, så nu spiser jeg det. Spis det. Hele. Oh my god! Er du klar igen? Mere. Fuck. Mere. Det var ikke stærkt. Oh my god! Kold. Jeg er easy. Til resten. Til det hele. Overhovedet ikke stærkt. Okay, alle folkens. Malte, min barbror, han tog en lille bid. Fuck, det var stærkt. Men, bare giv nogle likes eller abonnenter, så vil det være mange tak. Eller skriv en kommentar. Hej!